video. Jeg synes, jeg vil blive meget glad, hvis I måske gad give mig 100 millioner i Steel Brainrot. Fordi så vil jeg blive meget glad. Og den i 100 millioner. Fordi så vil jeg blive mega glad. Hvis I bare kan med en Strawberry Elephant, så vil jeg blive mega glad, okay? Okay, guys. Okay. Okay. Kom nu. Skriv i kommentaren, hvad I har. Og så kan det være. Og så skriv jeres username, okay? Vi ses. Jeg synes, jeg vil blive meget glad, hvis I måske gad give mig 100 millioner i Steel Brainrot. Fordi så vil jeg blive meget glad. Og den i 100 millioner. Fordi så vil jeg blive mega glad. Hvis I bare kan med en Strawberry Elephant, så vil jeg blive mega glad, okay? Okay, guys. Okay. Okay. Kom nu. Skriv i kommentaren, hvad I har. Og så kan det være. Og så skriv jeres username, okay? Vi ses.